Ja, jeg er inde. Kommer motorcykel, gør klar til auto. Ej, det er bare fint. Bare læg dig ned, når du kommer ind. Tak, Kit. Jeg er inde. Også mig. Bare deroppe for venstre, venstre. De er gået derop, de svin der. Jeg ser fjender oppe på toppen nordøst. Ja, jeg ser dem. Lad være skyd. Ja, jeg ser en. Må jeg tage ham? Han er bag sten. Han er død indstændt. Pas på. Han er død. Jeg er knocket. Jeg er knocket. Jeg er knocket. Hvor er han hen? Jeg ved det ikke. På 30 cirka. 30. Jeg er død næsten. Du skal komme over og redde mig nu. Han er død. Fast. Jeg er i dækken. Skynd dig, skynd dig, skynd dig. Alt hvad du kan, alt hvad du kan. Jeg er næsten. Jeg løber. Nu. Ej!